Hej, jeg hedder Christian, og jeg er uddannelsesvejleder ved Ungdomsuddannelsesvejledning Sjælland Syd. Jeg vil rigtig gerne fortælle jer en lille smule omkring flitvejledning. For at forstå flitvejledning, så skal man se undervisningen i et historisk perspektiv. Det er sådan, at undervisningen typisk er bygget op af elever i grundskolen. De har mødt ind i skolen, og herop har eleverne fået al den nye information, som de skal have og de skal kunne bruge. Det kan være alt lige fra dansk, engelsk og matematik osv. Når det så er, at eleverne har fået den information, jamen så skal eleverne gå hjem, og her er de overladt til sig selv til at kunne anvende den information, som de har fået oppe i skolen. Typisk traditionelt i det, der hedder lektier. Her skal eleverne uden at kunne kontakte læreren for eksempel kunne bruge matematikken og dansken og så videre og så videre. Der er selvfølgelig en gruppe af elever, som klarer det her sådan rimelig fornuftigt. De har forstået informationen op i skolen, og de kan bruge den information, som de har fået derhjemme i deres lektielæsning. Til gengæld så er der også en gruppe, der ikke klarer det så godt. De har måske ikke forstået informationen op i klassen første gang, og når de så kommer hjem, jamen, så kan de ikke anvende den information, som de har fået op i skolen. Og de kan ikke kontakte læreren eller underviseren, og de kan sandsynligvis heller ikke få hjælp fra deres forældre til at lave deres lektier. Og det er en del af den gruppe, der kan risikere at være ikke uddannelsesparat. Det vender flitvejledning faktisk på hovedet. Det er sådan, i flitvejledning, der får eleverne, inden de møder ind i skolen, tilsendt en video med den information, som uddannelsesvejlederne typisk måske har brugt rigtig meget tid på at informere eleverne om oppe i skolen. Den video, den får eleverne, inden vejlederen kommer i klassen. Det vil sige, at eleverne simpelthen derhjemme kan sidde og se den information, som de skal have. Når så eleverne møder ind oppe i skolen, jamen så ved eleverne allerede, hvad det er, der skal ske i uddannelsesvejledningen, fordi de har allerede fået den information derhjemme. Og det vil sige, at eleverne er forberedt på, hvad der skal ske, men også at uddannelsesvejlederen i stedet for at bruge sin tid på at overlevere en lang række af information, jamen så kan uddannelsesvejlederen arbejde med uddannelsesvejledning på med for eksempel at udvikle de karriere management skills, eller man kan facilitere en eller anden form for udvikling ved eleverne eller lignende. Eller man kan bruge tiden på at tage ud og besøge ungdomsuddannelser eller virksomheder eller lignende. Fordi uddannelsesvejlederen ved godt, at eleverne har fået informationen derhjemme, inden de møder ind i klassen. Og der tænker jeg, at jeg gerne vil have jer til at overveje, hvordan I mener, at flitvejledning kan anvendes i jeres organisation.